Der har jo været efterspørgsel på orange sko. Og nu er det jo blevet Halloween og efterår, og så skulle vi selvfølgelig have en orange sko. Jamen, det skulle vi da. Og det her er jo så Miss Alberte, min anden hedder. Ja, det er det. Og lige landet. Og en super sød vintage sko. Inspireret lak. Lak med en lille hæl. Lille, lille. Den er 7,5 cm. Ja. Det skal man bide mærke i. Så er du vant til at gå 5 cm, så er den her altså højere. De er lidt højere, ja. Ikke møg. Og igen, så vil jeg jo sige, at den har en bred hæl. Så derfor så føles det ikke som om, at det er vanvittigt, det du bor. Nej, nej. Og den er jo stabil. Og den er stabil. Den er, og det ved jeg, fordi jeg har prøvet den. Den er lidt bitte i størrelsen. Så læg lige mærke til størrelseskemaet derinde, fordi det er amerikanske. Den kommer fra The United States. Så det er amerikanske størrelser, så de, og de er lidt anderledes. Jeg tror, de kunne lide store ting. Jamen, det kan de også komme, men de er lidt anderledes i de her. Så lidt små i størrelsen. Så jeg bruger normalt en 36, men jeg skulle have en 37 i dem her. Jamen, så ved jeg da, at jeg skal have 38. Ja, så de er lidt bitte i det. En anden ting er, at vi plejer jo at have det der smarte lukningssystem. Det har de altså ikke i USA. Nej. De er ikke så kloge endnu. Så de har et helt almindeligt lukningssystem. Yes. Men prøv lige at høre her. Det gør ikke noget. Fordi det kan altså også noget. Hvor kan man købe dem? Det kan du her også. Ja, det kan det. I Lille Marlene, i butikken, ja. Og på det store internet på lillemarlene.dk. Og hvis du elsker den her, og det gør jeg jo, så kommer du også til at elske den. Ja. Så er det der, du skal. Og bare lige for at sige, altså den passer jo til alle vores Halloween-styles, ikke? Prøv lige at se herovre med den her nederdel med orange i, ikke? Prøv lige at se. Eller bare lige til den her. Ja, det spiller altså. Eller bare lige til den her. Det spiller. Eller bare lige til den her. Eller, ja, med en orange top til den her. Ja, fuldstændig. Eller bare lige til den her. Eller bare, altså den kan det hele. Den kan det hele. Den kan det hele. Den kan det hele. Den er vidunderlig. Så faktisk, så er undskyldningen jo for at købe den her, at den kan gå til rigtig mange sæt. Ja. Ja. Også du, bare, du ved, det er vores sommer. Ja. Prøv lige at se her, eller vores sådan lidt sensommer. Prøv lige at se, altså. Så hvis du ønsker dig en orange sko, og manden derhjemme, han siger, ej, du har vist sko nok, så bare sige, prøv lige at høre her, den her sko, den kan gå til alt. Ja, det er rigtigt. Ja. Vi ses hos Lille Malene. Hej.